Så er vi de der, jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Der er 75 gram i den. Så kan de jo kun være middelmåde. Hold da kæft, mand. Fuck, de er gode. Ja, det er en god raket. De er næsten lige så gode som de der sidste år. Ja, de der guld nogle. Ja. Det var da helt vildt. Men det er sgu ikke tosset. Jeg ved ikke, om det er omgivelserne heroppe, der gør, at det lyder så højt. Jeg synes bare, når du ser mange af de andre 75 grams, de er fandme noget lort. Dem er de jo meget gode. Det er en godt brag her.